være sammen med nogen som dig, som leder, fordi du elsker at lede. Du kan ikke lade være med det. Men lige præcis her, der kunne jeg godt tænke mig, at vi får nogle af de andre til at træde i karakter. Så når vi får nogle konflikter, han træder lidt tilbage, og selvfølgelig går ind der, men det er okay. Og kommer med dine gode forslag, men lige pludselig. Kan du godt? Er du med på? Jeg har det meget svært med ikke at blande mig. Det bliver nok en af de største udfordringer på den her tur. De næste dage, der skal vi have en ny fører. Og den, der er leder, det er dig. Du har gjort det. Eller jeg. Så reagerer vi alle sammen mere på, hvis der står en, der taler en stor, stærk stemme og en stor bred, så føler man, det er mere vigtigt end en, der står med en lille pivstemme og er nogen 5 cm høj. Så det er den barriere, han skal bryde hver gang. Tore tager over i Dan, bor i den lille nordjyske by Støvring. Med sin højde på 98 cm, er han Danmarks mindste mand. Jeg får rigtig meget opmærksomhed, når jeg går rundt. Jeg skal bare lige ved ikke, nogen børn står bare meget dyrt. Ja, de skal bare ikke lade. Fordi jeg selv er barn, og nogen, de har jo bare ikke set nogen. Jeg skulle, der er nogen, der har selv været for mig, men jeg skal ikke se fint, altså hele tiden som det. Og så kigger de væk. Jeg kan blive gisse over, for dem, der har noget at lære nogen, hvis jeg er i den anden kanal, hvis jeg kan se, de sidder så op i den anden kanal. Dan vil gerne have en kæreste, og han går meget i byen sammen med kammeraten Per. Dan plejer at få en masse opmærksomhed for pigerne. Og i aften er en god ting. Men alligevel er det med at finde en kæreste svært for Dan. Altså når man er i byen, så er det rigtig tændt for at blive set. For pigerne er der lidt over, der er ikke nogen, der skal i gang. Vi har nogen, der har noget på kort.